eneste, jeg har. Det var faktisk min AirPods, men jeg kan ikke huske, hvor dårlig lydkvaliteten er. Så hvis det hele er helvede, det må jeg lige sige til, så må jeg prøve at finde en anden løsning. Det er okay. Det er fint. Okay. Det er mega dårligt. Du kan godt løbe ned i power. Jeg fandme løbe langt. Nej, det er fint. I siger bare, når I er klar. Ja, vi venter bare på startskud for Bjørn, så gør du. Ready? Godt. Jamen, velkommen til alle sammen, og tak fordi, at jeg måtte finpudse min PowerPoint skills her. Det vil være længe siden, jeg har prøvet at bruge PowerPoint, når jeg er det at kende. Ganske kort vil jeg fortælle lidt om, hvem jeg er. Jeg har været så heldig at få lov at møde de fleste af jer, så der er rimelig mange af jer, der godt ved, hvem jeg er. Men til dem, der ikke ved det, vil jeg bare lige ganske kort forklare, hvem jeg er. Og så vil jeg forklare lidt om det udstyr, vi har i simulatoren, hvad der faktisk giver værdi for en, og hvorfor det giver værdi. Så vil jeg kort forklare lidt om, ikke kort, men i hvert fald forklare lidt om sædepositioner, fordi der er jo flere forskellige positioner, hvorfor det er vigtigt, og hvorfor det også er vigtigt i en simulator, man sidder rigtigt. Så vil vi også snakke lidt om jeres hardware og opsætningen af hardwaren. Det er sådan i dag, så det meste af hardwaren kan faktisk sættes ret forskelligt op, og det samme med softwaren, fordi at jo nyere det her forskellige udstyr bliver, og jo bedre det bliver, jo mere begynder de at tweak på software-delen. Og så har jeg lavet et punkt, der hedder spørgsmål. Det er egentlig for at lave en opsamling. Det er meget velkommen med spørgsmål løbende, og jeg skal nok prøve at lade være at snakke for meget, selvom det godt kan være lidt svært. Jeg kan ikke se, hvis nogen rækker hånden op eller noget, så I ikke bare sidder og prøver at bryde ind, så skal jeg nok lige give jer løbende ordet, hvis I har et spørgsmål, ikke? Ganske kort, det er mig og et æsel. Jeg er 27 år, jeg ejer Sim Performance, ene og alene mand. Det er naturligvis, har jeg lyst til at sige, ikke noget, man kan leve af. Jeg har prøvet i lang tid. Det er ikke lykkes endnu. Så til dagligt, der er jeg værkstedschef på et autoværksted, Quickpoint inde i Rødovre. Men vigtigst af alt, så er jeg motorsportsentusiast helt ind til knoglerne, og har været det siden jeg kunne gå. Jeg startede heldigvis med at køre simulator, da jeg ikke havde så travlt med arbejde, hvilket gav mig adgang til at bruge en masse timer i simulatoren. Det har også givet mig lidt forskelligt, at jeg har kørt i alle Danmarksmesterskaberne, der har været faktisk fra allerførste sæson, der blev holdt i iRacing. Var jeg med i altid på server 1, hed det dengang. Så udviklede det sig og blev vildere og mere med iRacing, og så har jeg været med til at køre nogle forskellige endurance-løb, dengang det også var svært at komme på topslip, da SOF hed 8.000 og 9.000, og der har vi faktisk blevet P4 med MB Racing e-sport, og faktisk også med NSR, som var spotterhold til Nürburgring 24 timers. I 2022/23, der kunne jeg ikke lige finde farten i simulatoren, men var stadigvæk lidt, ville stadig godt have noget forbindelse til simulatoren og det her topmiljø, der var. Så der sad jeg faktisk som dommer til Danmarksmesterskaberne inde hos DASU, hvor vi blev aflønnet faktisk hos DASU, ikke? Så jeg har også lidt erfaring på den konto. Så jeg har været lidt rundt over det hele, også med selv at bruge udstyret. Så jeg har siddet nogle timer i simulatoren efterhånden, må jeg ærligt erkende. Ganske kort skal vi forklare lidt om de forskellige tests, som Sim Performance som butik har gjort af hardware. Jeg har haft ualmindelig meget udstyr, mest fordi jeg synes det er sjovt, men også fordi at jeg har kunne bruge det til en test i min butik. Jeg vil stå 100% inden for det, jeg sælger. Jeg gør det som sagt ren og skær hobby. Det er faktisk en dårlig forretning. Jeg sætter faktisk penge til det hver eneste år. Men det gør jeg, fordi jeg synes, det er fedt. Jeg kan godt lide at drive forretning. Jeg kan godt lide at hjælpe andre mennesker. Det er også derfor, jeg sidder her mandag aften kl. 9 med det her oplæg. Det er jo egentlig for at prøve at hjælpe jer med noget af den viden, jeg har skaffet mig igennem tiden. Så vi skal snakke lidt om noget hardware-test, hvad jeg gør, og hvad jeg har testet indtil nu. Hvad der er vigtigt for mig i min butik for at kunne sælge det. Så skal vi snakke lidt om de her high-end simulatorer, jeg har været så heldig at få lov at levere et par stykker af. Og så skal vi snakke lidt om rigtig motorsport, og hvordan det ligesom også kan have et impact på at hjælpe ens kunder og jer bedst muligt. Det første billede, I ser på... Der fik jeg trykket en gang på. Det første billede, I ser...
Prøv at se her, det kører lidt... Sådan der. Det første billede på venstre hånd, det er taget i... Jeg kan ikke huske årstallet, men det er faktisk min første simulator. Så det er bare for at sige, at det her, det er jo det, jeg er kendt med. Det er faktisk det, jeg selv har startet fra, og jeg ved, hvor man skal finde ud af budget og forventninger, og det skal mødes. Det I ser på højre side er faktisk det, jeg endte med at bygge, inden jeg har nedgraderet igen. Det her, det var den vilde simulator, jeg havde dengang, synes jeg selv. Det her, det er de lidt mere high-end setups. Til venstre, der har I en kunde, vi har været op og sætte op i Nordjylland med D-box og med 3 skærme og alle de her forskellige ting. Det er en af de lidt dyre simulatorer, vi har sat op, og på højre side, der har jeg været med inden at sætte en simulator op hos, jeg ved faktisk ikke, om det stadigvæk eksisterer, men MB Racing, som var Jan Magnusens og Ronny Bremers e-sportshold og rigtig racerhold. De havde en pro-simulator, som ikke, og det kommer vi ind på senere, men hvor det faktisk ikke, hvor det blev for overkill, hvor det faktisk ikke gav nogen værdi for en, når man skulle bruge den her simulator, at den var overkillet. Men det er sådan de 2 dyreste simulatorer, jeg har været med til at sætte op. En af dem i hvert fald. Så vi har en ret bred spektra i forhold til dyrt og billigt, og kan også ting med midt imellem. Og har en masse erfaring med, hvad der giver værdi, og hvad der ikke giver værdi i forhold til kroner og øre, ikke? Real Life Motorsport, det I kan se til venstre, det er æresmedlemmet også i NSR Martin, som også var en del af MB Racing, da vi var derinde. Og til højre, der ser I et billede af faktisk en rigtig Mercedes AMG GT4 racerbil, hvor jeg simpelthen har været så heldig, at jeg har fået lov at komme ind og tage en masse mål på de her racerbiler. Senere vil I også se billeder af mig i begge, eller i hvert fald i Mercedesen, hvor at man tydeligere kan se en sideposition. Det kommer vi til at bruge til ligesom at sammenligne med selve sidepositionen i simulatoren, og hvordan at en sideposition i en rigtig racerbil faktisk er markant anderledes, end hvad man forventer. Men det får også at vise jer det aspekt i det. Jeg har været så heldig at få adgang til de her ting tidligt i opstarten af Sim Performance, og har ligesom kunne transportere det videre ind i opsætningen af simulatorer, så man ligesom ikke bare skyder i blinde, ikke? Det I kan se her til højre, det er faktisk mig, der er ved at tage racerlicens i min tidligere BMW E30'er, og til venstre, der er jeg ved at dumme mig rigtig meget at købe en racerbil. Vi blev heldigvis ikke enige, så jeg købte lidt bilen, men jeg har været rigtig tæt på. Og alt det her simulator-delen af det, prøver jeg så vidt muligt at sammenligne med det at køre rigtig race eller motorsport. Og det her, som I kan se på billedet til højre, er faktisk en bil med nummerplader på, så det er ikke en rigtig racerbil. Men til højre, der har jeg simpelthen fået lavet en Sim Performance køredragt, fordi jeg skal ud og køre rigtig race i år. Vi skal teste for første gang om et måned. Og til venstre, der er mig og min gode kammerat Frederik Vesti, hvor jeg er nede og besøger ham i Belgien. Nej, det var i Østrig, til Østrig Grand Prix, hvor vi var nede og både se og måle og mærke og have rettet i hånden for en Formel 2-bil, og også der ligesom bruge de data til det videre forløb i det med at vejlede i simulatorer. Kan vi lige gå et skridt tilbage? Ja, det kan tro til det her slide. Nej, ikke som du sagde, du skulle ud og køre race i år. I hvad? Ja, det kan vi lige komme ind på senere, hvis det er. Vi har lejet sådan en Peugeot RCZ Cup-bil, men et lidt andet setup end at købe den. Så vi skal køre faktisk endurance-løb i Danmark. Min far og jeg, for det skal være løgn. Min gamle far skal tæve mig i virkelig race. Så, det er nice. Det er drømmen. Det glæder mig helt til at spare op, siden jeg var 15. Så det glæder jeg mig meget til, og håber også, at jeg ligesom også kan give jer den erfaring i simulatoردelen også. Ikke? Ja, det er vel DEC, du skal køre? Hvad var det? Det er vel DEC? Ja, DEC, ja. Jeg er i klasse 2. Ja. Jamen, det har jeg kørt. Jeg har haft et kammerat, der har kørt med i DEC. Ja, fedt. Ja, det er ikke så tilskuervenligt, men det er nok meget. Du får meget køretid for pengene i hvert fald. Ja, du får meget køretid for pengene. Altså. Ja, det var det, der var vigtigst for os, ikke? Og så er det også lidt billigere, hvis man har flere om det. Ja, lige præcis. Noget andet. Ja, lige nøjagtigt. Det skal jo gerne hænge sammen det hele, ikke? Ja, det er nemlig det. Ja.
Så godt. Nå, men nu lidt mere konkret. Udstyr. Hvad skal man have, og hvad giver egentlig mening for ens, både for ens omgangstid og for ens følelse med simulatoren? Det er jo vigtigt at sige her, at når vi vejleder vores kunder, nu siger jeg vi, før i tiden var vi flere, vi er nedskaleret en del, jeg er kun mig, så når jeg vejleder folk eller kunder i at skal købe en simulator, så prøver jeg at forstå, hvad er jeres behov, altså hvad er behovet, skal man køre Formel 1, arcade, et eller andet, så er behovet nok ikke lige så stort, som hvis man skal køre konkurrence på højt niveau, vel? Og jeg bliver altid spurgt, hvis man ligesom skal prioritere, hvad er vigtigst, hvad giver egentlig den bedste omgangstid. Det er vigtigt, og det tror jeg mange af jer, der sidder her i dag, allerede har forstået, at hvis man går ud og bruger, nu siger jeg eksempelvis 8 eller 10.000 kroner på en direct drive base, og man sætter den på, sådan havde jeg det i hvert fald personligt selv, og så sætter man sig og kører og siger, jeg er ikke blevet skide hurtigere, altså jeg blev ikke hurtigere af at købe den der base. Det er faktisk ikke omgangstiden, der gør det. Det er egentlig en stabilitet. Det vil sige evnen til at blive ved med at levere den samme omgangstid, fordi man ved præcis, hvad bilen gør ud for det udstyr, man har. Så hvis man helt tiden husker på det, der er ikke noget af det, der giver omgangstid, udover det, vi kommer til lidt senere nede i hjørnet, som I kan se af skærmene. Det kan godt give en direkte omgangstid. Men det vil jeg forklare om lidt senere. Det vigtigste i min optik er helt klart jeres pedaler. Pedalerne er hovedessensen til, at man kan levere en korrekt nedbremsning, en ensartet nedbremsning, omgang efter omgang. Og der har vi lidt forskellige muligheder. Vi har load cell, som de fleste kender, som er det mest udbredte high-end produkt. Uden at det bliver alt for teknisk, så en load cell, det er egentlig en sensor, der måler tryk på, hvor hårdt man trykker per kilo. Det er derfor, den er rigtig nøjagtig. Det andet high-end aspekt, der er, det er hydraulik. Hydraulik har i de fleste pedaler har den faktisk helt rigtig bremsevæske, som man oplever i normale biler. Og så sidder der egentlig en tryksensor, der måler, hvor hårdt det her væske presses igennem cylinderen. Og ud fra det, der giver den ligesom et input. Udfordringen med hydraulik er, at der sidder en masse pakninger for at holde det her bremsevæske inde, og det kan med tiden blive utæt. Det er den ene faktor ved det. Nummer 2 er, at bremsevæske kan unægteligt suge vand over tid, og derfor vil trykket med tiden ændre sig over lang tid bevares, men du har en risiko for, at det kan ændre sig. Fordelen ved hydraulik mod load cell er, at man kan nogle gange simulere en mere ægte følelse i pedalen, fordi man ofte bruger de samme pedalbokse, som der sidder i racerbiler. Det vil sige, sidepositionen i forhold til pedalerne og følelsen af selve pedalhovedet, kan mange godt lide at bruge, fordi det er det, de har i deres rigtige racerbiler, hvis man skal simulere det. Men min anbefaling til 9 ud af 10 kunder, det er at gå med en fornuftig load cell pedal, der kan indstilles. Det er en god kvalitetspedal med justerbare pedalhoveder og vinkler, så er du i 95% af tilfældene dækket ind. Skal du gå med en billigere eller en dyrere load cell, skal du simulere en racerbil, altså en rigtig racerbil, Formel 1-bil, noget af den dur, så skal du naturligvis køre med nogle pedaler, der kan tåle det. Men tro mig, når jeg siger, at hvis ens drøm er at køre simulatorløb, og ikke simulere noget i virkeligheden, så er 60-80 kilo rigeligt. Rigeligt til at levere den rigtige input, rigeligt til at du bliver træt i benet af et 24 timers løb. Skal man træne sig selv op til at gå ud og køre et Formel 4-sæson, Formel 3-sæson, GT3-sæson, så er det klart, så vil jeg anbefale, at man går efter noget, hvor man ligesom faktisk får noget træning af at bruge simulatoren. Men jeg tror, jeg taler for de fleste, inklusive mig selv, som faktisk skal ud og køre race i år, at højst en kvælds sprint, eller noget i den dur, er rigtig, rigtig, rigtig fine pedaler. Spørgsmål til pedaler? Ja. Ja? Har du testet de nye SimiCube? Jeg har prøvet dem en enkelt gang, da de var rigtig helt nye på Sim-messen, der var nede ved Nürburgring. Der var de ikke færdigudviklet nok til, at jeg var overbevist, men jeg har hørt, at de nye skulle være rigtig gode. Men igen, de giver ingen omgangstider. Det er kun følelsen, der skulle være rar. Altså, det skulle være en fed og livagtig følelse, ikke? Men det skulle ikke kunne afspejle sig i ens omgangstider eller stabilitet for den sags skyld. Andre spørgsmål? Nej. Direct Drive.
Det er altid min prioritering nummer 2, når folk spørger. Det er vigtigt at sige, at det er faktisk glemt at tage med her, kan jeg se. Det er vigtigt at sige, inden man begynder at overveje at få load-cell-pedaler eller direct drive, at man skal have en base, altså en rig, der kan tåle de her. Det er jo klart, at hvis man skal sidde og trykke med 80 eller 60 kilo, altså skal rammen, der skal kunne understøtte den her kraft, du trykker med, selvfølgelig kunne understøtte det. Og her der vil stort set alle aluminiumsrigs af normal kvalitet kunne bære det. GT1'eren kan snilt tåle de kræfter, som man lægger i en sprintpedal, der er makset ud. Det er som sagt kun, hvis man skal op og have ultimate-pedaler, hvis man skal op og simulere en Formel 1-bil eller noget, jeg anbefaler, at man hopper op i de større rigs, eller man har brug for indstillingsmulighederne. Ellers så kan en GT1 Evo-lignende rig sagtens tåle de belastninger, der måtte være i sådan et sæt pedaler, og direct drive også. I selve direct drive, det er som sagt nummer 2 anbefaling, og det er det fordi, at i simulatoren, når vi sidder og kører, og det vil man også tydeligt mærke, sådan en simulatorkører, som jeg bliver kaldt, som mig, der kommer ud og kører race, at tingene går bare fucking stærkt. Altså det går mega hurtigt, og der er lige pludselig vindstøj, og fuck hvor det larmer, og du ved, det bliver lige pludselig en lille smule farligt det hele, fordi at man kan ikke mærke bilen, når man kører simulatoren. Det eneste input, man har fra simulatoren, det er faktisk via ens ret for direct driven. Og det kan mange godt mærke, at der kommer de der små input hele tiden fra rettet, og der er nogen, der siger, det gider jeg kraftigt ikke at mærke, og så skruer de ned for det. Og der er nogen, der siger, det er bare helt vildt fedt, fordi så kan jeg mærke, og så skruer de op for det. Og begge dele er egentlig korrekte. Det kommer øjen på, hvad man vil, og hvad der virker for en selv. Men det er her, jeg rigtig tit møder spørgsmålet med, hvor mange newtonmeter skal jeg købe? Man kan både få 20 newtonmeter, man kan få endnu mere, og man kan få endnu mindre. Det er vigtigt at sige, at newtonmeterne i sig selv er jo ikke det input, I får, når I kører en væg. For det har alle mærket, at det kan godt gå rigtigt. Altså der er mange kræfter på spil faktisk. Det er også derfor, der er de her nødstop på. Grunden til, at man godt vil have mange newtonmeter, det kan også blive for mange, men jeg plejer at sige, at en SIMOCUBE 2 Pro base, det er 20 newtonmeter. Den dækker både det professionelle og husbehovet. Og det, man skal bruge de her newtonmeter til, det er, hvis man nu for eksempel kører i Maggots Beckett på Silverstone, og der er mega meget pres på. Når man så kører hen over en curb, og den måske ligger, nu siger jeg bare, den trækker 10 eller 12 newton, men køben, den kræver 6 newtons indspark i rettet, så kræver det, at den har de 6 newton i overskud, når I kører i et sving. Så det er derfor, man godt vil have overskuddet. For hvis man makser en base helt ud, og man lægger, og den er lige ved at tabe bagenden, så vil den ikke have overskud til at give jer den fornemmelse i retten. Det er derfor, man er interesseret i at have et overskud af newtonmeter. Det er ikke for at brække tommelfingeren mest muligt, når man rammer en væg. Fordi det er der mange, der tror faktisk er derfor. Det er alt for meget, for aldrig brugt de newtonmeter. Men man bruger faktisk mere af det, end man regner med, hvis man har en normal direct drive. Altså en normal force feedback, mener jeg. Min far, som har kørt racerbil i mange år, roer mig nærmest i hovedet, når han kommer hjem. Det er en force feedback på, det er sådan, er det slet ikke i virkeligheden. Og han har helt ret, det er det ikke, for der er jo færgestyring og alt muligt i virkeligheden. Men der kan du også mærke i sædet, hvordan bilen opfører sig. Det kan jeg ikke her. Så jeg har jo tilvendt mig, at den eneste input, jeg har i rettet, hvis jeg kører, så kan jeg mærke, okay, nu overstyrer den, nu understyrer den. Der er et hul i vejen, jeg kan bremse ved. Altså alle de her ting, fordi det er den eneste informationskilde, man har, når man sidder i simulatoren. Så er der rigtig mange, der har botkickere på. Og jo, de giver også en fornemmelse af, hvor bilen er på banen, men den giver dig ikke fornemmelsen af, hvordan bilen opfører sig. Du vil få nogle input af, okay, her var der en curb, eller her der bremser bilen, eller kører den lidt over hjulene, men du vil ikke kunne få følelsen sådan her, du kan reagere på med det samme. Det har jeg i hvert fald personligt ikke oplevelsen af. Det kan være, at der er nogen, der kan. Jeg har ikke kunnet få det til at fungere. Jeg har haft botkickers på, og har været rigtig glad for dem. Det er rigtig, rigtig fed gimmick, og det giver en fed oplevelse med købs og så videre, når man sidder i riggen. Men jeg har ikke kunnet transportere det til noget sådan direkte, jeg har kunnet mærke i bilen. Så det er vigtigt, at når man vælger en direct drive base, at man ikke tager en for langsom, en for lav newton. Og så er der jo en masse forskellige brands, og der må jeg ærligt erkende, at jeg har kun stiftet bekendtskab med Fanatec og SIMOCUBE, fordi det er dem, der har været længst på markedet.
Jeg har desværre kun testet Asetek-basen på messer. Jeg har ikke haft mulighed for at sætte mig og fordybe mig med den. Jeg har til gengæld haft et rigtig nært samarbejde med Asetek, både da de startede med at skulle lave de her ting, og har spurgt meget, meget til råd som mine erfaringer. Og jeg ved, at jeg har et tæt samarbejde med Simulcube, så jeg er sikker på, at deres base er ensvarende til en Simulcube-base. Grundprincippet i en direct drive base er, at det er egentlig bare en stor elektromagnetmotor, der sidder og sender de her inputs. Så selve hardware-delen er i 9 ud af 10 baser den samme, af min erfaring, men det er softwaren, der gør sig gældende. Det er simpelthen styringen af den motor, der gør sig gældende for, hvor dygtig, altså hvor godt den her base opfører sig. Så det er vigtigt at sige, at når man køber noget, så er det ikke noget bras. Altså det er en industrimotor, der er masseproduceret, som de fleste af dem bruger, men det er egentlig styringen til den, der gør sig anderledes, ikke? Så det er egentlig min erfaring med det. Ja, og nogle spørgsmål til direct drive eller baser generelt? Ja. Nej, ja. Ja, i forhold til sådan en indstilling af en direct drive, sådan, du ved, profiler, nu har jeg selv Simulcube 2 Pro, Ja, i forhold til profiler og sådan noget på den, hvad er en, man arbejder efter, når man laver sådan en profil? Altså, nu har jeg bare downloadet sådan de online, der har været. Ja, altså, det er jo sindssygt svært. Da jeg kørte på det højeste niveau, der var det jo først, hvad kørte du med? Ikke? For alle kørte jo selvfølgelig med Simulcube-baser der. Og så byttede man bag eller profiler, og så kørte man, det føles helt vildt fedt det her. Og så bliver det hverdag. Nu, jeg er måske meget vanemenneske mere, så hvis jeg kommer over i en anden profil, den jeg er vant til, for det virker helt forkert. Men udgangspunkt, hvis det kommer lidt an på, hvad du søger, men hvis du søger en realistisk følelse af det, så ønsker du så få filtre som muligt. Altså, så det vil sige, du ønsker egentlig ikke, at den dæmper for de input, den giver dig. Nej. Så det du kan gøre i filtrene, det er for eksempel, hvis du slipper rettet med langsiden, så har du rigtig mange, de står sådan her og oscillerer helt vildt. Det kan du filtrere væk. Ja. Men hvis du gør det, så vil du også gå på kompromis med nogle af de input, som du kan få, når bilen overstyrer, eller når bilen understyrer, fordi at det dæmper det signal. Men så, er det realistisk, at rettet slår så meget? Det er jo ikke realistisk. Nej, det er det ikke. Det er ikke realistisk. Men problemet er, at det er en magnetspole. Så hvis den skal give de her meget, meget fine, så du ved, hvis den så gør det den ene vej og den anden vej, så begynder det at stå og køre sig selv. Ja. Så det er ikke realistisk, men det er ligesom en konsekvens af at få det mest konkrete. Ja. Så jeg plejer egentlig at køre ned til den gør det, og så skruer jeg lidt op, fordi jeg er sådan en, der sidder og piller næse og drikker på Mulsanne Straight og alt det der, når vi kører langdistance. Så jeg slipper på det. Jeg sidder altid gerne lige med en hånd på rattet. Og så har jeg lidt højere force feedback, end de fleste nok har. Og så, når jeg har siddet en time i simulatoren, og ikke er vant til at køre, så sveder jeg, så drikker vand, og så skruer jeg de 2 takter ned. Men det er egentlig... det er egentlig jeg går bare ind og henter en online-profil, og så trykker jeg på den, og så går jeg ind og kører og siger, det kan jeg ikke lide, og så trykker jeg på en ny online-profil. Fordi min erfaring er, at de opdaterer sgu de der baser løbende, og de der offline-profiler, jeg har haft, der var mange af dem, de var simpelthen så outdated, så de var ikke gode mere, selvom det var det samme. Så min erfaring er at gå ind og prøve nogle forskellige profiler, eventuelt have flere som favorit, sådan så at jeg kan jo godt lide, at man kun har en profil til alle biler, men hvis man nu godt kan lide at sige, at nu kører jeg et måned GTP og et måned GT3, altså har man 2 profiler, man kan vælge imellem, fordi at i en GTP giver det ikke sindssygt god mening at have så meget force feedback, fordi den skulle helst ikke understyre helt vildt meget, så kører du den i hvert fald forkert. I forhold til en GT3, der ligger grænsen jo gerne lige der, hvor den understyrer, ikke? Så der giver det måske mere mening med det, ja. Okay. Af min erfaring. Fint. Ja. Andre spørgsmål? Ikke for mig. Nej, der skulle lige blive godt. Ret, det er nok en af de ting, jeg har testet allermest i min butik, og det er fordi, at det er ikke nogen hemmelighed, at de populære alternativer, nu siger jeg bare Simulcube, nu er det også Gomez, det er
Acetec er jo også, dem vil jeg næsten ikke tage med. Jeg vil nok hellere tage Asher med. Er jo de populære valg, og af god grund. Det er sindssygt god ret af en rigtig, rigtig høj kvalitet. Men de er selvfølgelig også prissat derefter. Giver det mening at købe et billigere ret? Ja og nej. Jeg har rigtig, rigtig mange leverandører, jeg har været igennem, der har leveret nogle rigtig, rigtig fede replikaret. Et Ferrari 488-ret, et AMG-ret. Alle de her forskellige fede ret, hvor jeg godt gad at tilbyde dem til kunder, der vil have et sådan medium-klasse-ret, 2500 kroners ret måske, de kunne sætte på deres SimoCube-base. Men for det første så er det noget, jeg driver som hobby, så jeg gider simpelthen ikke at døje med folk, der ikke er glade. Det er simpelthen ikke min tid værd og ikke hjælpe folk, så de er glade for det, de får. 2, jeg gider ikke at døje med reklamationer. Jeg magter det simpelthen ikke. Men det er så stadig lykkedes mig desværre at få solgt nogle ting, hvor at jeg skulle døje med reklamationer, hvor de her billeder jo af enkeltfolk, både i Spanien og alle mulige forskellige steder, så vil de ikke tage imod reklamationen, og så, du ved, der er en masse bøvl med det. Så jeg har bevidst gået efter en høj kvalitetsret, fordi mit egen erfaring siger mig, at med den SimoCube 2 Pro-base, jeg har kørt med, og det slags newtonmeter, jeg har kørt med, har faktisk gjort, at de går i stykker. Det her, og der må jeg så ærligt erkende, at jeg ved ikke nok om 3D-print, så der må I rette mig, hvis jeg siger noget, der er forkert. Men jeg kunne forestille mig, at man kan 3D-printe i flere forskellige kvaliteter, og det er nok noget med, hvor mange fibre, der ligger imellem, og hvor lang tid man bruger på at gøre det. Og der tror jeg, at rigtig mange af de her har haft sådan en stor hobbymaskine, og har gerne vil sælge nogle ret, og så har de lavet en fed front i kulfiber, og samlet det. Og min erfaring var egentlig, at det var her, hvor rettene blev samlet, de knækkede. Og det duer simpelthen ikke. Det er noget lort, ikke? Så jeg har altid adviseret mine kunder om at spare 2.000 kroner mere op, og så have et ret, der virker rigtig længe. Problemet er bare, at en af dem, jeg fik et samarbejde med, det var Cube Controls i Italien, som så bare leverede noget elektronik, der overhovedet ikke fungerede, med stik, der knækkede, og lys i knapperne fik ud, og jeg ved ikke hvad. Men de har så været rigtig søde til at tage sig imod alle de her reklamationer, og jeg har stadigvæk i dag faktisk Cube Controls ret, og har haft mange af dem. Jeg har også haft Gomez ret, jeg har haft Asher ret, jeg har haft... det eneste, jeg ikke har stiftet bekendtskab med, det er faktisk Acetec stort set. Så ja, man kan godt købe for billigt, men hvis man nu alligevel ikke har særlig høj newtonmeter på, og man bare drømmer om at have et ret for en eller anden racerbil, man drømmer om, så er der altså ikke noget i vejen for at købe det. Men man skal bare være klar over, at de kan altså godt gå i stykker. Og det er derfor, at højkvalitetsrettene, de er simpelthen fræset af sådan et aluminiumstykke. Bagpladerne, de er simpelthen lavet i jern, ikke? For at undgå, at det går i stykker. Og så er det klart, så vi har kørt meget Porsche Cup, så det har altid været meget vigtigt for os at have haft clutch på rattet, fordi at det var den måde, man ligesom kunne lave en konkurrencedygtig start på. Altså på den anden side, hvis du ikke havde en dobbelt clutch på rattet, så havde du allerede tabt 4 placeringer, inden du nåede sving 1. Så det var et must, der skulle have for at kunne følge med der. Så det har jeg også bare altid haft på grund af det, ikke? Ja, spørgsmål til ret? Ja. Jo. Ja. Jeg skulle lige have Kan man godt tage nogle af de, for eksempel sådan en som de her GSI Gomez ret der, kan de godt lave trådløs også? Jeg faktisk kan hente det i morgen, sådan et X29, tror jeg nok det hedder. Kan de godt lave trådløs, eller så du ved, sådan de fungerer sammen med en SimoCube 2 Pro, eller er det bare sådan det er? Det ved jeg faktisk ikke, hvis jeg skal være helt ærlig. Altså alle dem, jeg har haft, nu har jeg også solgt et par af de der wireless, og jeg sidder faktisk sjovt nok stadigvæk at køre med nogle af dem, jeg har solgt dem til. Og de glemmer fandme altid at lade dem op. Ja. Og du ved, jeg kan godt se ideen med det, men det jeg synes, der er fedt ved det, at der er et kabel i det, at det virker altid. Ja. Og der er nogle ting, der har gjort sig helt automatisk gældende for mig, det er, at dual clutch virker ikke på trådløst. No, okay. Det kan være, det er opfundet siden, men det har aldrig virket på, altså det var ligesom, enten så havde du trådløs, eller så havde du dual clutches med kabel i. Og der valgte jeg altid med kabel, fordi at vi skulle bruge dual clutchen. Ja. Og i rigtige racerbiler er der altså også kabel.
Så det er der faktisk rigtig, rigtig mange kabler. Jeg viser jer et billede lige om lidt. Så ved jeg faktisk ikke, om jeg måske om man kan se det på den anden slide fra den der Mercedes, jeg havde. Det kan man lige præcis ikke. Nej, du kan godt se det på det andet billede, der var. Det var nede under retstammen. Og kablet. Kunne du det? Ikke den anden. Der hvor der var, inden du bladrede. Det var der var 4 billeder. Ja. Der kunne du godt se kablet nede i bunden, lige der under det. Ja, lige præcis. Der kan du se kablet. Lige under den der guldfarvede en med den røde kobler. Yes, okay. Nå, sygt nok. Så der sidder faktisk kabler i rigtig racerbiler, hvilket også jo sådan er lidt irriterende. Altså. Så gør det nok ikke det store, tænker jeg. Men det jeg ved faktisk ikke om Gomes, altså om de kan. Nej. Ja, det var mindre detalje. Ja, selvfølgelig. Andre spørgsmål til ret? Nej. Jo. Ja. I forhold til, hvad hedder sådan noget, grader, et ret skal kunne dreje. Ja. Der ser jeg rigtig mange, der kører med 900 grader eller sådan noget. Det er mere eller mindre standard. Det synes jeg bare ikke kan fungere. Armene, de kommer jo til at skal krydse over hinanden for at bare tage en eller anden hårnålsving. Så jeg kører med 400 grader. Men jeg ser bare rigtig mange køre, og der står også 900 grader i forskellige sådan noget opsætningsguides og sådan noget der. Jeg forstår det simpelthen ikke. Nej, altså 900 grader er, som du nok selv er inde på, den klassiske, altså det er faktisk den i gåseøjne rigtige måde at gøre det på. Det er i hvert fald den livlige måde at gøre det på. Det er sådan, det er i virkeligheden også. Og du har helt ret, nogle gange så sidder man sådan her, du ved, krydset armene helt over faktisk for at tage et hårnålsving. Jeg kan huske det på Belle Isle, eller den der sindssygt fede bybane, hvor det sidste sving, det er sådan et 180 grader sving. Der sidder jeg med rettet nede i skødet, fordi det kører helt ud. Long Beach, tak, lige præcis. Det der er med det, når du kører med 400 grader, kommer også lidt ind på det senere faktisk, men når du kører med 400 grader, så gør du det faktisk uvirkeligt, fordi at iRacing er faktisk så fed, også andre simulatorer, men iRacing er faktisk så fed en simulator, så hvis du har for eksempel en formulbil med mindre udveksling på tandstangen, så kompenserer den faktisk for det. Prøv, hvis du har mulighed for det, og du ejer nogle af bilerne, så prøv at sætte den til 400 grader, som du har, og så prøv at køre lige ud og dreje rettet 90 grader til venstre, og så prøv at koble ned i en formelbil, og så dreje rettet 90 grader. Du vil opleve, at den drejer markant mere formelbilen, end den gør på en GT-bil. Så altså den rigtige måde at gøre det på, det er helt klart 900 grader. Okay. Men som sagt, rigtigt for dig er ikke sikkert. Altså, men det er det mest virkelighedstro. Hvis du skulle sætte dig ned i en racerbil, og du er vant til, at den kun drejer 400 grader, så kommer du ikke igennem sving 1, det vil jeg love. Fordi så er du vant til, at den drejer meget mere, end den burde. Og så tror jeg, at hvis man ønsker, og nu med al respekt, jeg ved ikke, hvor meget iRating du har, og hvor hurtigt du kører, men jeg tror faktisk, du vil opleve et markant, du vil have markant sværere ved at passe på dine dæk, end alle de andre har, fordi at de er meget mere finfølsomme på, hvor meget de skal dosere i styreinputtene i forhold til dig, hvor, det ved jeg ikke, det kan være, at jeg tager fejl, det kan jo være, at du er meget mere præcis med det input, du har, men ud fra det, når du drejer 90 grader, så drejer du jo 180, ikke? Hvor de andre, de drejer det halve, så de har jo, om ikke andet, mere følelse med det, end du vil have. Men hvis det fungerer for dig, så er det fint, der er jo ikke noget forkert i det. Der er bare meget mere arbejde i at skal bevæge armene mere. Ja, men det kan være, at det næste emne så kommer til at være lidt gavnligt for dig, fordi det kan rigtig meget have med din sideposition at gøre, hvis det ikke føles rart. Der er en masse regler for, hvordan man drejer og sådan noget også, ikke? Okay. Eller så kan jeg anbefale rundret. Ja, også. Så kan du sætte sådan en knop på, ligesom en gaffeltruck. Ej, spøg til side. Men vi kommer til sidepositionen, så skal jeg nok lige prøve at tage op med det med armbevægelserne også, fordi at hvis du har en forkert sideposition, så kan det godt være rigtig ubehageligt at skal lave de her store styreudslag. Og det kan måske være, at det er det, der faktisk er adgang. Altså, det kan være faktisk, det er det, der gør, at du ikke, det ikke føles rigtigt. Okay. Ja. Flere spørgsmål til ret? Ja, jeg har lige et enkelt. Ja.
Er der så, men lad os nu sige, at man gerne vil køre GT-biler, men også LMP2 og de der GTP-biler. Er der så forskel på, hvad ret man burde køre med? Nej, eller kan man køre med det samme? Før i tiden, der blev man jo sindssyg, når man købte et formelret, og så satte man sig ind i en Porsche Cup-bil, og når man så kiggede ind i iVision, så var det rundt, og så sådan bare tænkte, fuck mand, jeg kører med det helt forkerte ret, og der var faktisk også flere, der gik ud og købte et rundt ret, fordi de var sikre på, at de ville køre stærkere af det, fordi det var det, den havde i virkeligheden. I dag, hvis du lægger mærke til det, så er det GTP, LMP2, Formel og GT3, og faktisk også Cup-bilen, har et D-formet ret, som det hedder, eller et formelret. Det der ligesom gør sig, der adskiller dem, det er egentlig diameteren på rattet. Og det er fordi, at det som vi snakkede om før med udvekslingen på tandstangen, at hvis du drejer lidt i en formelbil, så drejer den ret meget. Og derfor så er det ikke nødvendigt med det store ret. Altså fordi at du skal have nogle meget, meget korte input for at dreje rigtig meget. Hvor i en Cup-bil, der skal du dreje lidt mere, så derfor så er det rart at have en større diameter at dreje på. Så det er egentlig det, der gør sig gældende. Så det er egentlig derfor, jeg plejer at tage et midt imellem ret. Formulas Cube Control Pro, det hedder 290 mm i diameteren, hvor at Gomez, som der er på tegningen her, det er 315, så det er ret meget bredere, og det var egentlig derfor, jeg skilte mig af med det, fordi det var simpelthen for stort til, at jeg kunne vende mig til at køre med det. Jeg kunne i hvert fald ikke særlig stærkt med det. Og Fanatics formelret, det er kun 200. Jeg kaster det bare ud af hovedet, jeg kan ikke huske det, men jeg mener, det er 265 mm, så det er ret småt, så det kan godt være sådan lidt voldsomt at køre GT3-biler med, men jeg tror overordnet set, så er det en tilvænningssag, af hvad man synes, der er bedst. Men man går i hvert fald ikke glip af noget, medmindre man skal køre rallycross, rally eller truck simulator, så tror jeg, at et rundt ret, det behøves man ikke. Er min mening. Okay. Jeg har faktisk et selv. Jeg kan faktisk hurtigt, jeg ved ikke, om man kan se mit webcam, men jeg plejer faktisk at købe de her, når det så er. Jeg kan ikke se dit webcam, den står bare loadet. Nå, man kan ikke se. Hvorfor jeg stillede det? Jeg hurtigt prøve at gøre sådan her måske. Kan jeg det? Nej, nu gik det sgu helt galt. Er I slut nu, eller? Nej, han er lige ved at ordne sin webcam. Han vil lige vise noget. Okay. Men der står kan man se mit webcam nu? Ja, nu kan man se det. Kan man se det nu? Ja. Jeg plejer faktisk at købe de her D-formede ret, hvis man ønsker at have et rundt ret. Og det er også mere i forhold til sidepositionen. Ja, okay. Jeg gør det. Og jeg er lige hurtigt i gang i det her igen. Beklager, men det var lige det der med PowerPoint-skillsene her, der ikke lige var up to date. Har du egentlig nogensinde fået at vide, at du er en køn mand, Mikkel? Nej, kun af kæresten, og hun får penge for det. Hvad skal du nu købe, Dennis? Jeg skal ikke købe noget. Nå, jeg håber, der er hul igennem igen her. Ja. Godt, beklager lige. Jeg venter lige, sådan så alle lige har en chance for at komme ind igen her. Kan vi fortsætte nu? Det kan vi godt, ikke? Det synes jeg ikke kommet ind igen, det tror jeg. Nå, det var ret. Så det, der faktisk kan transporteres direkte til en omgangstid på banen. Er der nogen, der skal... Er alle kommet med ind på PowerPointet? Så skal jeg lige vente. Der er ikke nogen, der protesterer, så vi fortsætter. Nej, jeg tror bare, du fortsætter. Ja. Det eneste, vi sådan kan se, der kan give omgangstider sådan fra en dag til den anden, det er, at hvis man nu skal skifte en skærm. Og der er rigtig stor forskel på, om man vil have 3 skærme, eller om man vil have 1 skærm. I min optik, med min erfaring, er det bedste setup 3 skærme. Og det giver det bedste udsyn, når man kører race. Det giver den bedste virkelighedsfølelse. Men det trækker også allermest på computeren. Og det er jo klart, at jo, det er lidt ligesom en rigtig race. Jo hurtigere bilen kører, jo dyrere bliver det. Ikke? Og det samme er det lidt her. Jo mere fedt det skal være, jo dyrere bliver det. Ikke? Og det er klart, at det hænger lidt sammen. Hvis man skal have nogle skærme, der kan kunne levere den rigtige refresh rate, altså hertz, som det også hedder, opdatering af billedet i sekundet, så skal man også have en computer, der ligesom kan fyre op under det.
Og det er klart, så begynder man bare at brænde penge af, eller i hvert fald opgradere betydeligt, ikke? Grunden til, at det kan give omgangstid, det er fordi, at når vi ligger og kører om 10 af et sekund, så det er altså ikke ligegyldigt, om skærmen opdaterer billedet med 60 billeder i sekundet, eller 240 billeder i sekundet. Det er rigtig, rigtig, rigtig stor forskel på, når du skal ramme et Apex, eller du skal bremse senere end ham, du skal overhale, eller det har rigtig, rigtig meget at sige. Problemet, også for mig, der har et dødeligt setup. Jeg har en 49-tommer skærm i dag, med sådan en ultra widescreen, og det har jeg, fordi at FPS og hertz er så vigtigt for mig, at jeg vidste godt, at hvis jeg skulle have 3 skærme, der kunne levere minimum 144 hertz, så skal computeren også kunne levere 144 fps. Og det er fordi, at hvis computeren ikke leverer frames per second, altså leverer et billede i sekundet, magen til de hertz, som skærmen leverer, så får man det, der hedder ghosting. Altså så lægger det meget groft sagt. Altså det er virkelig en omgangstidsdræber. Det er klart, at jo flere tusind omgange man kører, jo mere bliver man jo vant til det, og det er jo klart, at kroppen kan jo vende sig til alt, så man kan jo selvfølgelig godt køre stærkt med det. Men det er bare meget nemmere for dem, der har. Nogle gange så undrer I måske over, at der er en, der kan sætte sig, og så kan han køre 5 omgange, og det er nogle gange, fordi han er pissegod. Andre gange så er det altså også fordi, at udstyret er bare så meget bedre gearet til at ramme Apex de rigtige steder på de rigtige tidspunkter, fordi at skærm og alt opdaterer bare 3 gange så hurtigt, som nogle af jeres udstyr gør. Og det var også derfor, at vi faktisk fik startet hele den her tråd. Det var fordi, at jeg havde faktisk problemer med min simulator, og skulle hjem hos Kaiser køre, og jeg fik... Jeg brokkede mig jo ikke, for jeg var meget glad for at være hjemme hos Kaiser og hilse på hans børn, og så kørte jeg en simulator, men fuck, hvor det, jeg kunne slet ikke, jeg kørte forbi sving 1 hver gang, fordi hver eneste gang, at jeg troede, jeg var der, hvor jeg skulle bremse, så var bilen allerede forbi bremsepunktet. Hvilket jo så resulterer i, at jeg har fået at vide af min far, når jeg skal ud og køre rigtig racer, der gør man det omvendt, der bremser man tidligt, og så bremser man senere, hvor i simulatoren, der bremser man sent, så holder man escape inden, og så prøver man igen lidt før, og så skal man ikke trykke escape mere. Og der gjorde jeg det faktisk omvendt hjemme hos Kaiser, der bremsede jeg for tidligt, fordi at jeg vidste faktisk, jeg var ikke tryg, eller jeg var ikke komfortabel med det, fordi at jeg var vant til, at jeg hele tiden kontinuerligt vidste, at jeg havde 144 fps hjemme hos mig selv, så jeg vidste, at når jeg var ude på den her lygtepæl, så var jeg ude på den lygtepæl. Bilen var ikke en 10. af et sekund forbi den lygtepæl. Og det er rigtig vigtigt, hvis man vil hente det sidste omgangstid. Og det er derfor, at man overfører ligesom skærmen direkte til omgangstid, fordi at man kører altså en 10. nogle gange 100, hvis man kører rigtig stærkt sekund, og det kan faktisk godt være faktoren imellem det. 27 tommer eller 32. Jeg plejer at sige, at 27 tommer er fuld HD-opløsning, den der hedder 1920x1080. Det er det rigtige match for en 27 tommer skærm, det vil sige, der er 0 pixelering. I dag hedder de jo 1440 gange 25 eller andet, ikke? 2556 eller sådan et eller andet mærkeligt. Problemet er bare, at hvis du har så mange pixels på en skærm, og du ganger det med 3, så sætter du bare endnu højere krav til dit grafikkort og din computer som helhed. Så man skal finde en naturlig balance, også så det, altså, hvis man har økonomi, og det tænker jeg, de fleste af os har. Derfor så har mit som mediumvalg altid været at købe de skærme, der hed 1080x1920 i 32 tommer. Fordi jeg har aldrig nogensinde selv kunne opleve pixelering af det, og jeg har heldigvis heller aldrig haft nogen af mine kunder, der har oplevet det. Men i dag tror jeg, at den, der hedder Tanden Bedre 1440, opløsningen jeg plejer at købe dem, der hedder AOC-skærme, koster det samme. Så man kan i teorien så godt bare købe dem, og hvis man så med tiden opgraderer computeren eller noget, der gør, at man har mulighed for det, så kan man altid bare skrue op for opløsningen, og så bliver billedet lidt mere lækkert at kigge på. Det er egentlig den eneste forskel. Det vigtigste er egentlig, at hertzene er i orden, og ens FPS i spillet er i orden. Hvis man ikke ved, hvad ens FPS er, nu går jeg tage udgangspunkt i iRacing, for det er det, jeg ved, de fleste af jer kører, der kan man sætte sådan en lille boks op, der hedder Show FPS, så kan man faktisk sidde og monitorere, hvor mange FPS ens spil kører med,
og så kan man ligesom ud fra det, hvis man kan sige, jamen hver gang jeg kommer ned i sving 1 på Silverstone, så har jeg 65 fps. Så skal man altså ind i indstillinger, og så skal man skrue en lille smule ned på grafikken, indtil man kommer op på et acceptabelt niveau. Personligt, jeg har ingen tribuner, jeg har ingen, altså nogle gange så er det sådan lidt irriterende, for det tager lidt af virkeligheden, ikke? Virkelighedsfornemmelsen af det, men det er bare for at sige, så vigtig er FPS for mig, fordi omgangstid er nogle gange vigtigere for mig, end det er hele oplevelsen i det. Så det blev lidt mange informationer på en gang, så jeg ved ikke, om der er nogen, der har nogle spørgsmål til noget af det. Det er ikke rigtigt. Eller hvad? Så bliver det forklaret meget godt måske. Cool. Nå, men så går vi videre. Sideposition. Dræberen i 8 ud af 10 rigs, efter min erfaring. Som I kan se her, så har jeg været lidt tavlig. Jeg har taget et billede af vores kære Kevin, og så har jeg taget et billede af en tegneseriefigur, og så har jeg taget et billede af mig selv. Det I ser nederst, det er jo Asetek's svar på en formel sideposition. Og jeg har faktisk tilladt mig at putte et link ind her. Jeg putter det lige ind i vores Discord, eller jeres Discord, når vi er færdige. Fordi Asetek har faktisk lavet en mega fed guide til det her problem. De har faktisk skrevet, hvad der er vigtigt, hvorfor det er vigtigt. Hvis vi lige starter med at tage billedet af mig i den her Mercedes. Jeg har været så heldig at få lov at tage billeder og måle op på. Der har jeg faktisk hvis I prøver at se, hvor min knæ er, og hvis I så ser, hvor er min skuldre er, det giver lidt en idé om, hvor meget man faktisk ligger ned i en rigtig racerbil. Det er altså ikke alle racerbiler, man gør det i, vil jeg skynde mig at sige. Men det her, det er udgangspunkt i en Mercedes AMG GT4-bil, og i de fleste af jer formoder at køre GT3, så det er egentlig et ret fedt udgangspunkt, det her. I en GT3-bil, eller en GT4-bil som den her, der indstiller man ikke på sædet. Der indstiller man på ratstammen, og man indstiller på pedalboksen. Pedalboksen er der skinner på, der kører frem og tilbage, og så sidder der faktisk et håndtag op ved chaufføren, så det vil sige, at når man skifter chauffør i et langdistanceforløb, så hiver man i den, indtil pedalerne er, hvor man skal være, og så hiver man i ratstammen, til den er, hvor den skal være, og så er man ude at køre. Man sætter ikke sædet, man har et skumindlæg til sædet, hvis man er smallere end markeren før, men det er egentlig sådan, man indstiller et sæde i en rigtig racerbil. Og det er klart, at jeg har prøvet at replikere det 1 million gange, fordi det skulle være så fedt. Men den der skinne, der sidder med sædet, den er så dyr, så jeg har stoppet projektet hver gang. Så jeg har skinner under sædet, og jeg har skinner under pedalerne. Og så må man ligesom tilpasse det, så kan man så bare ikke stille op og ned på rattet. Det er stort set aldrig et problem, hvis man har nogen, der skal komme og prøve at køre. Men ellers så har jeg faktisk det sæde, som Kevin sidder i til venstre her, det er Spargos GP-sæde, og de kalder det et formelsæde. Det har jeg faktisk i min simulator i dag. Fordi at jeg synes, det sidder mega fedt i det, og jeg kan rigtig godt lide den sædeposition, man har. Men den er jo ikke transportabel i forhold til den rigtige sædeposition, man har i en racerbil. Der skal vi lidt mere have fat i vores gode kammerat øverst oppe i venstre hjørne heroppe. I har et centerpunkt, og det er det, I skal tage udgangspunkt i, når I sætter på riggen. Jeg plejer altid at sige, at på de her sædebeslag, man kan faktisk se det på siden af det, som Kevin sidder i, at der er nogle slisser op og ned i siderne, hvor man ligesom, hvis det er jo klart, hvis man sætter det bagerst tættest på hans røv nederst, og den tættest på benene øverst, så vil du tilte sædet bagover så meget som muligt. Jeg plejer at sætte sædet i en midterposition, tiltet lidt bagover. Så hvis man kan, så i midten og en gang bagover, og så tager vi udgangspunkt for det. Jeg skal også skynde mig at sige, at jeg har nogle gange, jeg har leveret simulator og brugt flere timer på at indstille dem til folk, så de sidder ordentligt. Det er altså ikke bare lige at indstille sådan en her, så den sidder 100% til jer. Men en tommelfingerregel vil være, at hvis I har cirka 45 grader i jeres arm, som I kan se på billedet af mig, der har jeg måske en lille bitte smule mere, men ellers så cirka 45 grader i knæk på armene, når I holder på rattet. Hvis I strækker armen helt ud, så skal I gerne kunne hvile den oven på rattet, sådan så håndleddet er løst ovenpå. Når I sætter jeres hæle, så skal de prøve at være i niveau med jeres haleben. Det er en rigtig god tommelfingerregel. Så når I sidder helt nede i bunden af jeres skålsæde,
så der hvor halebenet på jeres røv går til, det skal gerne, hvis man kan lave en lige linje, så skal den gerne flugte op til jeres hæle. Og grunden til, at vi er interesseret i de her ting, det er fordi, at når man kører race, også i en simulator, så krydser man aldrig, altså man krydser armene rundt. Man sidder ikke og drejer, ligesom man gør i bilen på vej på arbejde. Man krydser armene over kors, og lidt ekstra, hvis man skal dreje lidt mere. Når man bremser, så bruger man benet til at bremse med, man bruger ikke foden. Og grunden til, at man gør det, det er fordi, at når man trykker med hele benet, så bruger benet det, der hedder en muskelhukommelse. Så hvis man er så heldig at have load-cell-pedaler, så vil det sige, at ens muskelhukommelse ved, at når jeg trykker med 60 kilo, så bremser jeg 80%. Og det er jo så vigtigt, at når hjernen fortæller benet tryk med 60 kilo, at pedalen så ikke lige pludselig bremser med 30 eller 40 kilo, fordi så er det der, det går galt, ikke? Så det er derfor, det var vigtigt at have nogle gode pedaler, og så indstille det her rigtigt, så man bremser korrekt. Så det er altså ikke lige meget, hvordan man sidder, når man skal bremse på en simulator. Rigtig mange, de har pedalerne siddende skævt, og så har de dem siddende nedad, så de faktisk bremser med anklen, og så bremser de faktisk skævt med knæet, og det lyder fuldstændig sindssygt. Men man kan faktisk godt smadre ens knæ af at sidde og køre simulator. Jeg har selv gjort det. Det er derfor, det er erfaringer, jeg har draget mig. Og jeg havde faktisk så ondt i mine knæ, at jeg måtte sidde og bruge sådan nogle kompressionsknæbind, når jeg kørte, fordi jeg havde indstillet min simulator forkert. Så vigtigt er det. Og tro mig, det giver omgangstider, og det giver... altså, jeg sidder så godt i min simulator, så jeg falder faktisk ofte i søvn i den. Og det er helt sådan, det skulle være, når man sidder i den, og sådan skulle det også gerne være, når man sidder i en racerbil. Men som sagt, der er rigtig mange, de kan ikke forene sig med at have 45 grader, så rykker man lidt tættere på, så har man måske 90 grader, det er okay, det gør ikke nogen forskel. Det der er noget møg, det er, hvis ens krop ikke sidder rigtigt, altså fordi at du trykker forkert, du trykker ikke korrekt, og din krop har ikke mulighed for at gemme den her muskelhukommelse, du har behov for ligesom at kunne bremse de samme steder hver gang. Og det er klart, at hvis du sidder med din håndled skævt på rattet, I kan se her, at hvis jeg nu holder normalt på rattet, så har jeg faktisk stort set ingen vinkel i min håndled. Hvor at hvis du sidder med rattet peget en lille smule nedad, altså ned mod brystet, så vil din arm automatisk, altså din håndled automatisk pege nedad. Lidt ligesom på Kevin der, hvor hans håndled ligesom knækker faktisk, fordi han sidder så langt væk fra rattet. Det vil man med tiden få ondt i, specielt hvis man også har høj force feedback, fordi så sidder det og trækker ned i ens håndled hele tiden. Så der vil man også kunne opleve ubehag, hvis det ikke er indstillet korrekt. Og det er klart, at jo dyrere, siger jeg, jo højere, jo flere indstillingsmuligheder man har i en simulator, jo bedre kan man afhjælpe det her problem. Men hvis man som grundprincip kan justere ens pedaler opad og ens sæde bagover, så er man rigtig langt. Og det er egentlig fordi, at det jeg ofte oplever, og nu er det ikke for at udskamme nogen, men det der rigtig tit er med de her alloprofilstrik, som er hjemmelavet, eller de her firmaer, der tilbyder de her alloprofilstrik, hvor der ikke er nogen af de her lækre laserskårede plader. Min erfaring er, at de bliver monteret helt nede ved gulvet pedalerne, og sædet bliver så naturligvis monteret oven på slider og oven på beslag, og så sidder man faktisk og trykker nedad mod pedalerne, og det kan man også godt, men det giver bare ikke den der muskelhukommelse i benet, som man er vant til, i min erfaring. Og hvis man gerne vil prøve at simulere en rigtig GT3 eller GT racerbil, så er det her sædepositionen for det. Ja. Er der spørgsmål til det? Ingen spørgsmål? Heller ikke? Nej, man kunne måske pointere, at det jo også er meget individuelt, ens sædeposition. Fordi jeg kan for eksempel ikke sidde på nogle af de her måder her. Altså jeg sidder snarere på den måde med ham tegningen deroppe. Du er fysisk hæmmet, er det ikke, Kurt? Jo, ja, altså jeg har dårlig ryg. Ja, men det er klart, så er det jo som det er. Altså, så kan du ikke gøre det anderledes, kan man sige. Men
det der i hvert fald er også, når man skal vælge et sted. Nu ved jeg, at du har et lidt andet, du har jo et rigtigt racersted, så vidt jeg husker vel. Nej, jeg har den der Sparko R333. Ja, lige nøjagtigt. Det der er vigtigt, som man også kan huske at prøve at tage med, når man, hvis man skal ud og prøve et sæde, eller skal indstille sin simulator, hvis man har et ensartet tryk hele vejen ned ad kroppen. Altså, så det vil sige, hvis du bliver trykket lige så meget i dine skuldre, som du gør i dine baller, så er du ved at være der. Og det er fordi, at rigtig ofte, så kan man faktisk godt få det sat for langt bagover, og så hviler man hele ens vægt på baller og haleben. Og så ender man med at få pisse ondt i røven, fordi man sidder forkert. Og det er jo heller ikke meningen. Så Kurt, hvis du sidder rigtigt, altså ikke får ondt i kroppen på den måde, hvor du sidder, og du ikke får ondt i dine knæ, og du ikke får ondt i dine håndled, så er det jo ikke forkert. Altså, så sidder du jo rigtigt ud fra det, du har til rådighed. Men min erfaring er bare, at der er rigtig mange, der køber et sæde, og så siger de, fuck et lortesæde, man sidder helvede til i det. Og det kan simpelthen ikke være rigtigt. For det første så har du købt et velursæde fra Sparko med QRT-teknologi. Du skal simpelthen kunne sidde ordentligt i det. Og så er det i 9,5, har jeg lyst til at sige, ud af 10 tilfælde, fordi det ikke er indstillet korrekt. Ja, det er næsten altid en halv meter fejl, som jeg plejer at kalde dem. ja. Men det er faktisk, det var egentlig derfor, jeg synes, det var vigtigt. Også fordi man kan faktisk godt finde noget kontinuerligt omgangstid i at sidde rigtigt. Men som sagt, hvis du sidder ordentligt, du ikke får ondt, så sidder du rigtigt i forhold til det, du har behov for, Kurt. Andre spørgsmål? Yep. Nå. Ja. Jeg ved ikke, komme først. I må... Ja, nu tager jeg den. Jeg har sprintpedalerne med kobling. Det vil sige bremsen i midten. Og så sidder jeg også og kigger her, så sidder bremsen jo sådan set midt ud for billedet af mig. Hvor at koblingen bruger jeg sådan set aldrig. Hvis jeg har behov for dobbeltkobling, så har jeg det heldigvis i rettet. Så et eller andet sted, så burde det vel sådan den der kobling væk, og så flytte bremsen ud på koblingsplads. For at have et mere lige tryk. Ja, altså det jeg plejer at gøre på de setups, vi har leveret med koblingspedaler, det er for det første, så er der jo rigtig mange, det kommer lidt an på, hvad man vil. Der er jo rigtig mange kunder, som køber de her high-end simulatorer, som ligesom skal træne, at de skal ud og køre i en manuel gearet racerbil. Så er det selvfølgelig ikke en option, fordi så vil de jo højrefodsbremse. Så der er det jo ikke fedt at få rykket pedalen længere over til venstre. Men de kunder, vi har haft, som har brugt koblingspedalen meget, meget få gange, lidt ligesom det du beskriver, der sætter jeg koblingspedalen så langt til venstre, som jeg kan. Nu ved jeg ikke, har du sprint-baseplaten, eller har du en for SimLab, eller hvad har du? Jeg har deres plade der, men stadigvæk selvom koblingen sidder jo helt ud til venstre, og næste hul, det er sådan set bremsen, men den sidder jo mere eller mindre i midten. Ja, hvis du sidder og trykker på bremsen, trykker du så dit ben over mod højre, føler du? Hvis du venstrefodsbremser? Det ved jeg sgu ikke. Hvis du nu skulle sidde og kigge, nu ved jeg ikke, om du sidder i simulatoren, men hvis du nu sidder og skal kigge ned, hvor din fod er i forhold til dit lår, vil du så tro, at det peger lidt over mod højre, altså over mod speederen, eller er det det gør det jo, fordi bremsen sidder lige midt i skridtet på mig, sådan set, ikke? Ja, hvis man jeg har det sådan. Så vil jeg anbefale dig at få koblingen væk, og så sætte pedalen længere over til venstre, hvis du kun finder venstrefodsbremser. Det vil klart give noget værdi for dig. Jeg har aldrig brugt koblingen. Nå, så vil jeg fjerne den. Og du kan sagtens bruge pedalerne uden koblingen. Eventuelt selv den. Der er mange, der køber dem løst, hvis det er, man vil det. Det er der faktisk også et marked for. Fordi man kan bare koble dem på pedalerne uden problemer, hvis man har to pedalsættet. Så det vil jeg anbefale. Fjern koblingen, og så ryk bremsen længere til venstre, og prøv det. Det tror jeg faktisk, du vil blive glad for. Ja. Værsgo, Joachim. Jo, jeg havde... Måske hørte jeg ikke ordentligt efter. Vinklen på rattet. Ja. Jeg sidder jo egentlig, men jeg synes, mit ret, det peger ligesom på højre foto heroppe. Altså, det peger en lille smule opad. Ja. Men så kommer jeg til at, altså, så synes jeg, når det kommer egentlig så højt op som på billedet, jeg har det lavere. Fordi ellers så synes jeg netop, at jeg skal dreje min håndled. Ja. Det tror jeg også er den rigtige måde, Joachim. Altså, jeg har også mit pegende opad. De eneste setups, jeg har lavet, hvor det ikke peger opad, er ligesom det billede, du ser med Kevin, hvor man sådan decideret ligger ned. Der giver det ikke nogen mening at have det pegende opad. Du får ikke ondt i din håndled, når du kører, vel?
Altså, du føler ikke, at det strækker sådan i du ved, nu siger jeg scenen til tommelfingeren, når du drejer rundt. Føler du det sådan, det strækker, når du skal dreje skarpt, eller? Nej, det gør det ikke, men jeg synes heller ikke, at jeg holder rigtigt på rattet, fordi jeg synes egentlig, jeg holder sådan... Jeg holder... hvis jeg drejer mine hænder rigtigt, så begynder jeg egentlig at... Så er mine fingre og sådan noget, de holder egentlig ikke på de nederste fingre, lillefinger og ringfinger. Ja. De er egentlig længere fremme end rattet, fordi jeg bruger egentlig mere håndfladen. Ja, forstået. Jeg tror egentlig, jeg holder lidt ligesom du holder på billedet. Hvad siger du? Har du rettet meget tættere på dig, end jeg har på billedet? Ja, det har jeg måske. Ja. Det du skal prøve at gøre, man kan få sådan en vinkelmåler i Biltema eller i Harald Strand til 40 kroner. Sådan en, man bruger til, hvis man skal lave streger på lægter. Så kunne du prøve, hvis du kunne få din kære kone eller noget til lige at sætte dem på albuen, mens du sidder og holder på rattet. Jeg vil tro, du har enten så har du rettet enten for tæt på dig, eller også så vil jeg prøve at vinkle det en lille bitte smule nedad i forhold til det, du er vant til, fordi at du skulle gerne have et fast solidt greb om rettet, og så skulle dine fingre gerne kunne gribe nemt om shiftpadsene deromme bagpå. Ja, hvis jeg skal holde ind om hele håndtaget, på rettet ned hele vejen af, så kommer jeg til at sidde og strække i håndledene. Det skal du ikke. Dreje håndledene nedad. Ja. Så kunne det godt lyde som om, at du skal, løfte basen en lille smule, og så vinkle den lidt mere bagover. Ja. Nu ser du, som jeg sidder for tæt eller for langt frem, altså, hvad er den optimale afstand? Er det i forhold til vinklen på enderne mere, end det er til afstand? Nej, vinklen på armen, albuen, på albuen. Albuen, det var det, jeg mente. Altså, jeg sidder tættere på, end jeg burde. Altså, man kan sige, at den optimale ifølge sådan en rallyguide er jo 45 grader, men det føler jeg ikke er det rigtige for mig, når jeg kører. Jeg føler, at jeg mister følelsen med basen, når jeg har 45 grader. Så derfor så har jeg faktisk 90 grader. Ja, det er det, jeg tænker på dit. Ja, men jeg har faktisk ikke ubehag i min håndled. Så det der med, det er lidt svært at give den der opsætning, men man kan give den røde tråd, du ved, ikke? Og så kan man afvige lidt for den, for hvad man føler, der er rigtigt. Hvad for en ret har du, Joachim? Jeg har Simagic FX Pro. Altså med gummihåndtag? Ja. Ja, det skal du kunne holde normalt på. Altså det er ikke meningen, du kun skal, fordi du vil have en skæv belastning i dine hænder. Jamen det har jeg. Altså jeg kører nok ikke nok til at få ondt, men når vi kører de lange endurance løb, så kan jeg faktisk godt mærke det. Jeg mærker det egentlig rundt i håndleden. Jeg sidder generelt bare helt forkert, fordi jeg får ondt alle steder. Så det... Ja, det er ikke meningen. Altså, man kan sagtens indstille det, så man ikke får ondt, men det er jo klart, at alting kræver jo en tilvænning, ikke? Så hvis man nu har været vant til at køre på en anden måde, så vil man personligt har jeg det sådan, hvis jeg ændrer noget, så tager det mig jo fandme næsten en hel uge, før jeg bare kører nogenlunde normalt tempo i forhold til, hvad jeg plejer. Så jeg er ikke så meget for at ændre på det. Det nogle gange faktisk. Det er det samme, jeg har, og det samme så har jeg også den der med, at jeg vil hellere køre, end jeg vil pille. Så får jeg det aldrig gjort, men jeg har tit tænkt, jeg skal lige her også. Jeg har problemer med mine pedaler, og de sidder, og jeg får lidt ondt i ryggen. Jeg synes bare, det er så kæmpe arbejde, når man skal til at justere. Jeg har jo ikke en slider eller noget, de skal skrue ned under, man kan ikke komme til, og de skal op og sådan noget. Sidst jeg havde dem for langt op, så sad jeg også forkert, og så begyndte jeg at skrue lidt ned, så nu får jeg ondt andre steder i stedet for. Men det er bare et spørgsmål at tage sig sammen for det gjort. Men det er kraftigt det med at justere pedaler, fordi der kan man jo ikke sidde samtidig med, at man justerer. Så skal man overveje at købe de her slider. Altså skal man overveje at købe de her slider. Jeg har på både pedaler og på sæde, og det er udelukkende, fordi at det er jo ikke fordi, jeg har særlig mange gæster. Det er faktisk fordi, at det er nemt lige at indstille det så, ikke? Jeg tænker, det er mere opad og vinklen, jeg synes, der er svært at få. Ja, og det er det også. Hun er træt af mig hjemme, for hun kommer altid og skal holde lortet og skrue på det for mig og spænde, for man kan næsten ikke alene, vel? Men nu kører jeg ikke så meget mere, så jeg indstiller ikke så meget på det mere. Jeg skal bare købe dit formelsæde, og så skal jeg tunge til at pille ved det. Ja, det kunne man også gøre. Ja. Nå, flere spørgsmål til stødposition? Ikke? Så går vi hastigt videre til jeg har hardware. Ja, kom. Det der formelsæt sæde der, kan det også sidde sådan i sådan en lidt midt imellem? Ja, det kan det godt. Det gør jeg, synes jeg, men man ligger stadigvæk mere ned, end man gør i et normalt sæde. Det er fordi jeg har også lidt bøvl med kroppen, og jeg synes,
Jeg har problemer med mit sæde. Jeg kunne godt tænke mig at have det lidt mere bagover, men der er jo ikke flere huller at give af i de der. Nej, alternativet er, at man skal købe. Der er nogen, jeg har set, der laver nogle specielle beslag kun til det. Altså til, at man kan tilsæde mere over, så bliver de højere beslagene. Ja. Jeg har bare ikke nogen erfaring med det, må jeg ærligt erkende. Så har jeg prøvet at lave op på det, så nede under man lavede skæv. Men det er noget lort med slideren, for så lige så skal man jo trække sig frem i rettet nærmest. Altså. Ja, så er man med det i hånden lige pludselig. Ja. Ja. Men jeg har set flere, der har haft succes med at købe nogle universale beslag, der er højere, så man kan tilsæde mere bagover. Det er også en mulighed, hvis det er. Men ellers så formelsædet, det kan godt både, men det du skal tænke på, hvis du ser Kevins lår og hans røv faktisk, så skal du tænke på formen på sædet, gør jo, at benene automatisk går lidt op. Og hvis man ønsker sådan en GT-sædeposition, så kan du risikere, at det føles lidt ubehageligt i benene, fordi at du har det der kant op i bunden, hvor det har normale GT-sæder ikke. Men jeg kører nu GT i mit sæde, og jeg er rigtig, rigtig glad for det. Jeg sidder jo mere op, gør man, synes jeg, ikke? Kan du på et tidspunkt lave et billede af det, så man lige kan se, hvor højt det kommer op i forhold til? Det behøver ikke at være nu, det er lige meget. Nej, selvfølgelig, men det skal jeg nok gøre. Det vil jeg gerne gøre. Tak. Ja. Andre spørgsmål? Så går vi hastigt videre. Opsætning af hardware og software, og der har vi allerede rundet en lille smule med FPS, så det gider jeg ikke at bruge så forfærdeligt meget mere energi på. Men Field of View, det tænker jeg ikke, at jeg er mega ekspert i, men jeg har i hvert fald kronisk gået op i det, da jeg havde 3 skærme. Jeg gik mest op i, at det var en virkelighedstro, at det var sådan, så hvis jeg satte mig i en rigtig racerbil og kiggede ud af forruden, så skulle det gerne afspejle det, jeg så i simulatoren. Der er rigtig mange rigtig fede guides til det her, så jeg gider næsten ikke at bruge sindssygt meget energi på det, men jeg ved, at Kaiser har selv eksperimenteret lidt med det derhjemme, da jeg fortalte ham, at jeg synes ikke, det så rigtigt ud i forhold til det, jeg var vant til. Så han læste selv op på det og sendte nogle billeder til mig, og det så 1000 gange bedre ud, efter han selv havde indstillet det. Så det her er en rigtig fed måde for jer at få mere ud af simulator på, hvis I ikke allerede har nørdet med det her, så så vil jeg anbefale jer at bruge en time på at kigge på det. Fordi at det er virkelig en game changer at få det her til at sidde rigtigt. Som udgangspunkt, så plejer jeg altid at sørge for, at hvis jeg havde 3 32-tommer skærme, at de sluttede ved begge mine ører. Og så skulle det helst gerne være sådan, at hele mit perifære syn, det var kun simulatoren, den så. Og det er så ud for det, man sætter skærmene, og så sætter man afstanden ind fra centret af ens hoved ind til midterskærmen, og så taster man faktisk en masse tal, graderne på skærmene, afstanden fra øjen til skærm. Det taster man ind i et program, der fortæller, hvad ens Field of View skal være. Og så får man faktisk et virkelighedsbillede af, hvordan det ser ud. Som sagt, virkelig fedt. I kommer til at have det de første, måske 2 dage, I kører med det, fordi at det ser helt anderledes ud, og jeg plejer at dreje meget før, fordi at du ved, det ligner svinget er tættere på. Men det her, det er altså en rigtig måde, og hvis man på en eller anden måde skal kunne bruge simulatoren i virkeligheden på et eller andet tidspunkt, så er det vigtigt, at man har den samme afstandsfølelse til, hvordan tingene ser ud. For ellers vil det være en helt ny oplevelse for jer at sætte ind i en bil. Det vil det nok alligevel, men så kan man i hvert fald bruge noget af det på den konto, ikke? Og det gør sig også gældende, hvis man har en enkelt skærm. Det man skal tænke på, det er, at hvis man tager en 49-tommer skærm og sætter ind i en kopbil, og så tager man skærmen ud af bilen og sætter den på simulatoren, så skal det gerne være det, man kan se, som da man tog den ud af racerbilen. Så det er egentlig det, og det er jo som sagt også smag og behag. Der er mange, der godt kan lide, at det er større, fordi så kan de bedre se eller andet. Det er selvfølgelig også okay. Det her, det er bare, hvis man ønsker at få den mest virkelighedstro følelse af det, at jeg vil anbefale, at man gør det. Yes, spørgsmål, Field of View? Ja, delvis, ikke helt. I forhold til skærme i hvert fald, højde. Nu min tit så tænker jeg måske for andre også, at den er lidt afhængig af i forhold til ens wheelbase og sådan noget. Men er der en optimal højde i forhold til skærmen og ens øjne?
Jeg plejer, hvis dine øjne kan ramme center af skærmen, så er du rigtig langt. Ikke? Man kan sige, jo, det er jo klart, hvis jeg lige hurtigt går et billede tilbage her, så kan du se Kevins øjne her kommer aldrig i center af skærmen, fordi han har en formelsideposition, ikke? Ja. Og der kan du faktisk også se på tegningen op over, at det skulle gerne være center med øjnene i skærmen, ikke? Jeg er lidt udfordret af det, fordi at jeg også sidder halvt i en formelposition, så mit ret går ofte op over skærmen, hvilket ødelægger mit udsyn, og faktisk også ødelægger min field of view en lille smule i forhold til GT3-biler. Fordi jeg kan jo ikke få den virkelighedstro følelse, fordi jeg sidder ikke rigtigt i forhold til udsynet af bilen. Men skærmen vil jeg anbefale skulle sidde, center af skærmen skal sidde når du sidder og tager en lineal for øjnene og stikker ind i skærmen, så skulle det gerne være i midten af skærmen. Okay, det har jeg også, men det er også måske fordi, hvordan man skal sætte sin skærm og sådan noget, når man sidder i kontor, der er det jo toppen af øjnene, eller toppen af skærmen, der skal flugte med øjnene, så det er jo også noget helt andet. Jeg føler, at nogle gange jeg sidder og kigger lidt opad. Men det er måske også et spørgsmål om indstilling inde i spillet. Indstilling inde i spillet. Ja, lige nøjagtigt. Der vil det helt klart være din field of view, for hvis du har centerskærmen, så skal den jo afspejle, hvad du så, hvis du satte den i en racerbil. Ja. Så det vil sige, at hvis billedet inde på skærmen ikke afspejler det, du skal se i racerbilen, så er det jo indstillingen af field of viewen, der er forkert. Så det er derfor, når vi sætter, det er derfor, det er så i går så er nemt for mig at sætte en simulator op hos hvilken som helst kunde, fordi at hvis jeg sætter mig i simulatoren med skærmene, med en vinkel af, nu siger jeg bare 60 grader, 32 tommer, hvis jeg så sidder i simulatoren, så skal de bare ramme mine ører, når jeg sidder der, hvor jeg skal sidde i simulatoren. Er kunden så måske lidt kortere end mig, og skal afsted tættere på, så rykker vi jo bare skærmen en lille smule længere væk fra simulatoren, fordi vi taster alle de her data, dem taster vi jo ind i simulatoren, så det giver bare et billede af, hvordan det vil se ud, hvis man satte sig i en rigtig racerbil. Så hvis man har grundprincippet, altså center øjnene i center af skærmen, og field of viewen passer med det, man skal have på, så kan man altid indstille sig ud af resten på inde i selve simulatoren. Der bliver nødt til at stille et spørgsmål. Hvordan kan du ændre på skærmene, når du siger, hvis nu det er en anden en, der sætter sig? Du siger, de skal passe til dine ører, og så han så ikke synes, det passer. Du kan ikke flytte skærmen længere frem, jeg tænker, at den har en låst position. Nej, vi plejer faktisk, når det er 32 tommer, så laver vi jo en selvstændig skærmstander. Ja. Så der kan vi rykke dem individuelt af simulatoren. Det er klart, hvis du har en integreret skærmstander, så kræver det lige lidt mere, så skal man lige løsne nogle bolde, ikke? Men generelt skulle det jo meget gerne være sådan, så at hvis du får en anden gæst på besøg, så kan de sætte sig og køre, ikke? Det skal ikke ødelægge oplevelsen for dem, og det gør det jo heller ikke. Det vil jo bare svare til, at du sætter dig ind i en racerbil og rykker sædet tættere på forruden. Det vil give den samme oplevelse reelt, ikke? Vil du anbefale i forhold til det der med skærmen, en fastmonteret på riggen eller en med en løs skærmholder? Ja, altså det kommer an på, hvad for en skærm man har. Altså på min egen simulator i dag, hvor jeg har den her 49-tommer skærm, der har jeg den integrerede holder. Det er ikke den bedste, men det er den pæneste, kan man sige det sådan. Nogle gange, så, altså du kan jo ikke undgå, at det flexer en lille bit smule, når der er sådan en stor 49-tommer skærm hængende ude i det fri, og så en direct drive base nede under. Det kan ikke undgås. Det generer mig ikke, og det er meget pænere, men jeg har overvejet, at man skulle have 3x32 tommer skærm igen, for oplevelsen er meget federe i min optik. Jamen det er dem, fordi jeg har 3x27, men der er fastmonteret på rigge, hvis man kan sige sådan. Ja, og det kan man også sagtens. Altså, det er ikke noget problem, men man får nemmere indstillingsmuligheder ved at have en fritstående men det er ikke nødvendigt, når det er 27 tommer. Hvis du har, lad os sige, du havde triples, vil du foretrække, at de to skærme ude i siden, at de er, hvad man sige, tæt på dig eller længere væk fra dig? Jamen, det er jo sådan lidt nemt på en eller anden måde, fordi at hvis du har en 32-tommer skærm i midten, og du siger 32-tommer skærm ude i siden, og jeg sætter mig med den midterste skærm lige i midten for mig, med øjnene i midten af skærmen, og jeg så ved, at de her 32 tommer, der sidder på nogle bjælker ude i siderne, eller profiler, de skal kunne ramme mine ører. Altså de skal dække sådan, så når jeg kigger ud i øjenkrogen til højre og venstre, så skal skærmene slutte der. Så afgør det jo ligesom afstanden. Giver det mening? Jo større skærmen vil være, jo længere vil den komme væk fra mit hoved, ikke?
Så jeg foretrækker egentlig bare hele mit syn er dækket af simulatoren, fordi at så føler du dig inde i, og så er det jo så klart, hvis man virkelig vil gøjle, så putter man jo paphen over sådan noget, så føler man sidder inde i racerbilen. Jeg ved ikke, om der er nogen, der har set ham der, rumæneren, eller hvad han er, der har været en mega fed simulator, hvor han laver alle mulige gimmicks, så det ligner, han sidder inde i en racerbil. Hvis man gider at gøre så meget ud af det, men hvis man nu bare, fordi det der er min udfordring nu, jeg kan godt sidde lige lidt forstyrret, så går kæresten lige forbi, og man ser det lige ud i øjenkrogen, og så tænder lyset ude foran, fordi der er sensor på. Altså, de forstyrrelser har man faktisk ikke, hvis man sidder i det her periferære syn i simulatoren, og det savner jeg, når jeg kører. Jeg bliver ikke lige så opslugt af simulatoren, når jeg har en enkelt skærm. Eller den ikke dækker det hele. Så for det billede, du viser på streamen, og hvor du siger, hvad skal man sige, du har ABC-billedet, ikke? Ja. Så de her, hvad skal man sige, aluminiumsprofiler, som sideskærmene hænger på. Ja. Den vil du have, i realiteten have til at pege mere ind mod dig, sådan at altså den sidste del af skærmen faktisk kommer helt ind og rører dit hoved næsten, eller hvad? Nej, altså den her, du kan egentlig se, den linje, der er tværgående, er jo egentlig billedets periferære syn. Så ja, okay, sige, jeg forstår det meget lidt. Jeg forstod lidt som om, at du gerne vil have, hvad skal man sige, faktisk have skærmen til at gå lidt i, hvad skal man sige, minusgrader, så de peger ind mod dig, hvis man kan sige sådan. Ja, nej, slet ikke. Altså, jeg vil egentlig bare, i det her tilfælde på tegningen, vil jeg måske vinkle dem en lille bitte smule mere ind mod mig, bare så jeg lige bliver dækket lidt mere af skærmen. Ja, okay. Men ikke mere end det. Altså, jeg vil skyde på, at den her vinkel, den hedder vel 45-50 grader, og jeg plejer at gå som udgangspunkt på 60 grader, ikke? Og så kan man købe de der rock striks der til at sætte imellem skærmene, hvis man vil det, ikke? Men ellers så er det egentlig sådan her, jeg plejer at sætte dem op, fordi så er det i gåseøjne ret nemt, så tager man sin vinkelmåler og sætter op imellem skærmene, og det kan godt være, nu siger jeg fucking, undskyld mit sprog, det kan godt være mega irriterende, fordi at jeg plejer at købe de der curved skærme, så de er rigtig svære at måle på, fordi de buer. Men så plejer jeg at måle fra endepunkt til endepunkt. Det giver jo det samme. Og så kan man ligesom lave 60 grader der, og så ved man jo, også når man skal regne ud, hvad field of view skal være, så ved man præcis, hvad de skal være, fordi så man taster grader af det hele ind, ikke? Okay. Yes. Så det kan godt svare sig nørdet lidt med det. Det er rigtig fedt, når det virker, og det står rigtigt. Lige et hurtigt spørgsmål til det der. Yes. Hvis skærmene sidder sådan der, så vil field of view vel altid skulle være 180? Ja, stort set, ja. Det synes jeg bare aldrig, jeg får. Jeg skal altid selv rette det bagefter. Ja, men man kan sige, det kommer også lidt andet med afstanden til skærmen i midten og så videre, ikke? Altså, som udgangspunkt, men jo, du har ret. Altså, det optimale ville jo være 180, men altså, nogle gange, så indstiller jeg dem, og så siger computeren, det skal hedde sådan, og så sidder jeg lige og finjusterer den selv ind i blackboxen, sidder sådan, hvad jeg synes, der ser helt rigtigt ud, ikke? Der er som sagt ikke en 100% facitliste. Der vil altid være nogle små afvigelser, desværre. Men hvis man følger grundprincipperne, så er man rigtig, rigtig langt. Så skal det egentlig bare finjusteres for resten. Det er spørgsmål til field of view. Bremser. Jeg ved ikke, hvor mange af jer, der har bremser, der kan indstilles, og jeg vil egentlig også bare gøre det ganske kort, fordi at det jeg har en lidt en udfordring med, det er, nu er jeg rigtig stor sokker af højsinkvældende sprintpedalerne, som faktisk kan indstilles i både speeder og bremseinput. I snyder kun jer selv ved at sætte et max eller et input på bremsen. Vi synes jo, det var det fedeste i hele verden, da det kom det her, fordi så skulle vi aldrig nogensinde låse hjul i en GT-bil igen. Hvor skulle vi vise os, det skulle vise sig at være en kæmpe fed løgn, fordi at nu, og især nu, når der er kommet regn og så videre. Min anbefaling er, hvis I har pedaler, der kan indstilles, sæt dem til lineær, lad være at sætte et max på. Lad for guds skyld være at sætte max på. Lineær, men sæt, hvis I kan se, nu skal jeg godt lade være at lave det alt for langt, men jeg plejer altid at gøre det, at i de fleste af de her profiler, der kan man sætte en dead zone i bunden og i toppen. Det vil sige, at hvis man sidder med foden på bremsen, så skal man trykke 5 eller 8%, før den registrerer noget som helst.
Og det er ret fedt, hvis man venstrefodsbremser, fordi hvis man sidder og kommer til at trykke en lille bit smule på bremsen, så kan man risikere for det første, at bilen bruger meget mere brændstof, og man kører meget langsommere, og hvis det var i virkeligheden, så brugte man rigtig mange bremser. Så derfor er det fedt at have en dead zone i bremsen. 2 er, at hvis man sidder ned ad en lang side og skal have noget at drikke, så kunne det også være ret fedt, at man, hvis man nu kommer til at afvige 5% i toppen af speederpedalen, at den ikke registrerer det. Det er sådan det, jeg vil anbefale jer at indstille på, hvis I skal indstille på noget. Det sker der ingenting ved. Men prøv så vidt muligt ikke at bruge nogen hjælpematerialer. Altså prøv at lade være at bruge de her GT3-profiler, og prøv at lade være at bruge alle de her forskellige profiler, der er. For det eneste, man får ud af det, det er, at man altså bremser ens egen udvikling. For I får sværere og sværere ved at tilvænge jer at køre nye biler, I får sværere og sværere ved at lære pedalerne at kende, og I snyder faktisk jeres muskelhukommelse. Hvis jeg har et max på 80%, og jeg sidder og trykker med, nu siger jeg 100 kilo af 60, eller undskyld, 60 kilo af 100%, og I så trykker med 70, så vil jeres muskelhukommelse automatisk indstille sig til at bremse det mere, end I faktisk burde, og når I så på et eller andet tidspunkt sidder i en anden bil, eller hvem ved i virkeligheden, så vil I have rigtig svært ved at finde det optimale bremsepunkt. Og det taler jeg virkelig af erfaring. De første par gange, jeg var ude at køre på banen, jeg kunne nærmest bremse på bremsepunkterne med det samme, fordi at jeg havde den følelse med det fra simulatoren. Hvor hvis man bare er vant til, at man skal bremse alt, hvad benet kan holde til, så bliver det hjernen opfatter, og så bliver man ikke bedre på den konto, kan man sige. Så er man afhængig af det her software for at kunne blive ved med at køre, ikke? Så det er anbefalinger til bremser. Prøv at lade være at bruge nogle af de her top og kurver og det her. Brug det som en vane. Nu især når der er kommet regn, kunne jeg forestille mig, at det bliver mere aktuelt, at man prøver at dosere speederen lidt mere blødt, og der kan man få noget, der hedder throttle shape inde i selve bilen, man kan stille på, og det er egentlig det samme, den gør der. Så doserer den gassen lidt blødere, og så får man ikke de der voldsomme hjulspænd, som man ofte kan få, når der er regn, ikke? Er der nogle spørgsmål til pedaler? På den konto i hvert fald. Software. FPS og output for base. Sjovt billede ind og brække tommelfingeren. Det var lidt det, jeg fortalte om før, med at det er ikke nødvendigvis godt at have en motor med høj Newton. Det er egentlig mere for, at den skal kunne give jer det overskud, I har brug for at få alle de input, I har brug for at køre stærkest muligt. Det er derfor, det er vigtigt at have et godt output i basen. Det er egentlig ikke så meget for at skulle brække tommelfingeren. FPS, det var det, vi talte om, at det giver et lille billede af det her, at når man kører om 10 af et sekund, så er det ret væsentligt, hvor mange billeder i sekundet I opdaterer. Om den opdaterer 24 billeder i sekundet eller 60, som I kan se. Og i vores tilfælde vil vi jo rigtig gerne op og have minimum 144, i min optik i hvert fald. 240 er ikke realistisk, for det kræver, at man har en 240 fps, så det er de færreste computer, der kan slæve det. Så 144 er sådan ret godt, hvis man kan det. Så har jeg faktisk ikke rigtig så forfærdeligt meget mere på programmet, andet end spørgsmål, hvis der er nogen, der har dem. Det ved jeg ikke, om der er. Nej. Nå. Så håber jeg sgu da, at I bare fik et eller andet ud af det, og hvis det er, at der er nogen af jer, der sidder og tænker, det fik vi ikke lige svar på, eller hvad var det, han sagde med det, eller så skriv mig en besked, så vil jeg meget gerne komme tilbage til, så hurtigt I kan, og det er også velkommen til i fremtiden. Jeg er jo sponsor her, og det er på den måde, at jeg vil rigtig gerne give jer nogle gode priser, jeg vil rigtig gerne hjælpe jer, hvad I kan med jeres simulator og så videre, så vidt det er muligt, ikke? Jeg driver det som hobby, og arbejder rigtig mange timer på mit dagligdags arbejde, så det er jeg selvfølgelig lidt udfordret af, men med det sagt, så hvis der er noget, jeg kan hjælpe jer med, så er jeg altså meget, meget velkommen. Jeg havde lige en lille ting med det, sådan lige lidt off-topic. Ja, bare kom. Det der GSI-ret, der nu kan man godt købe eftermonteret dual clutches